Hej piger, hvordan har jeg i det med, at vi skal sove et helt fremme sted? Altså, jeg er nervøs, jeg glæder mig, og jeg glæder mig, fordi jeg skal sove sammen med Anna. Det samme her! Piger? Nå, hvordan går det så med dig? Jeg er i gang med at pakke ud. Dina? Ja. Hej piger. Hvordan har I det med at sådan skulle sove et helt nyt sted? Godt. er I spændte? Ja! Og det er også min første dag i morgen. Er I spændt på at sove? Ja. Og jeg har glæder jer til, at I skal sove? Ja! Yeah! Jeg har i hvert fald taget mine festunderduler på! Okay, det var lidt mærkeligt. Okay, der er ikke nogen. Du er spændt på, at jeg skal sove? Ja. Ja. Er du glad for, at dem skal sove sammen med? Ja. Hvem skal du sove sammen med? Gertrud. Hvem er det? Gertrud. Hvad så? Er det der Gertrud? Nej, jeg er Gertrud. Jeg er ikke. Okay. Hvor skal du sove henne? Ja. Og her sover mig og Katrine. Og det der, det er Katrine. Ja. Er I spændte på, at I skal sove? Hvor sej! Er I spændte på, at I skal sove? Ja. Nej! I den gæstebog. Jo, ja. Er I glade for, at I skal sove sammen? Jamen, prøv at se. Ja. 2010, prøv at se. Nu hold. Victor, jeg er i gang med at interviewe jer. Bogholder Bolin. 2010 til og så videre. Og her, der skal mig og min ven William så sove, og det glæder vi os rigtig meget til, fordi det er rigtig hyggeligt heroppe. Og vi er sådan ret spændte på det. Ja. I kan lige få se vores seng. Den er ikke. Der er et vindue, og der er rigtig god havudsigt. Hvis der er, I lige kan se det. Hej! Jeg må lige undskylde, jeg glemte lige at filme den sidste gruppe. Hej! Hej! Hvordan har I det med at sove sådan her helt fremme sted? Dejligt. Er I spændt? Ja. Glæder I jer? Ja. Er I glade for, at I skal sove sammen? Ja. Fedt. I used to believe. Hej da. We were burning low in the edge of something beautiful. Jeg går i tur nu. Something beautiful. Selling a dream. Smoking mirrors, keep us waiting on a miracle. Du må gerne stoppe lidt. Så tænker jeg, at jeg går op og prøver at se. Til knæene. Jeg mener, at der skulle være nogle redningsveste i den her år. Ja, det er dejligt. Det er ishammerende koldt. Så er det sådan, at der ligger den røde båd derhenne, og den må vi gerne bruge inden for det her område. Men man skal have redningsvest på, også selvom der er lavet redningsvestene
De ligger derhen i det der røde beholder. Jeg tror nu ikke, at vi må tage bukser med. Jo. Har du ikke underbukser på? Det med at være nede i havnen, det var også rigtig sjovt. Og det var sjovt at bade og sejle i båd, især da vi vippede i båden. Det er, vi lavede Titanic. Det er sjovt. Det er godt, jeg har kjole på. Cecilie, sgu da. Jeg har købt noget chokolade. Sådan en har jeg ikke set før. Med sådan nogle knapper i. Det her, den koster kun en 3'er. Hvordan synes I, det var at lave alt maden selv på lejrskolen? Det var hårdt. Altså, det var, vi lærte noget af at lave mad, og det var sjovt. Synes I, det var svære retter, I lavede? Ja. Nej, det var ikke så svært. Hvad lavede I? Vi lavede morgenmad, middagsmad og aftensmad. Jeg tror på fremtiden af det, vi tager ind i rummet derinde. Lars, jeg kan virkelig ikke huske, hvordan man åbner dåser. Så hiv alt, hvad du kan. Den vej der. Hvad for en? Den her? Den her? Den der? Ja. Det kan jeg ikke. Ja da. Sådan. Woo. Det er mig, der har lavet blodsoppen. Okay. Jeg elsker min jule. Ja. Awesome. Og du har rullersoppen. Hula. Så jeg kommer til at drømme om ham. Så kan jeg bare...
I skal sprede sig lidt. Ja. 2, 3, hotdog. 1, 2, 3, elefant. 1, 2, 3, elefant. Velkommen til Samsø Museum, som vi hedder. Deroppe, der står indgang. Kan I se det? Der har afleveret man mælken. Kan I se, hvor slidt den der trappescene er derovre? Ja. Og det var fordi, man kom kørende med mælken. Hvad tror I, man kørte på dengang? Det var bygget i 1911. Hvad? Hestevogn. Hestevogn, ja. Den er en del i tog, ikke? Men når vi ikke kan se, så får meget af den. Ja. Så skal I se det næste. Man gjorde på til sidst, sådan så kun de øverste sten blev synlige. Men det gør vi ikke i dag, for nu skal I jo selv de andre om, hvad jeg har bygget. Så kan I prøve at lægge frem, ikke? Altså hvis stenene ikke er lige højere, så finder I en anden. Så gjorde man så, man samarbejder og flytter rullen. Ja. Fordi at man havde jo ikke rigtig biler dengang. Man havde jo hestevogne, ja. Og det sidder jo på både hestene og bunden og trækker rigtig langt. Og man havde heller ikke nogen veje, hvor der var asfalt på. Der havde man kun sådan nogle rigtig stene. Det var fordi, det var faktisk rigtig nemt for nogen at komme herhen over, fordi det var jo bare. Så vi skulle ligesom have to bunden at komme hen over. Så samlede han hele Danmark, og det han først blev kommet for. Og der var kun én vold derovre. Hvorfor var det så? Fordi der var sump derovre. Ja, det var lidt mere besværligt. Man kommer ind herfra, ja. Og så er der nogen derinde, der kigger, om det er venner eller fjender. Ja. Og hvad gør de så, hvis det er venner? Så lukker dem ind. Så skal vi have sat nogle kanoner op. Vi skal have sat bygninger op. Der var jo soldater herude. Ja, vi skal lige have så alle for en kanon. Vi har bygget en skanse. Kan I fortælle, hvad en skanse er? Ja, der var med her. Ja. En skanse er sådan en landsby med soldater. Så var det da godt, at vi kunne forsvare lidt her omkring, fordi hvis de kunne komme videre her, så kunne de komme helt over til de andre østlande. Men hvad er det så for en lille en, der ligger og gemmer sig herover? Hvad var det? Ja. Det var til krudt og kugler, ja. Hvorfor ligger det sådan gravet lidt ned? Ja. Fordi at hvis der så kommer en kanonkugle og ramte den, så vil det ikke eksplodere så meget, som hvis den løber sådan af. Hvad var det, I lavede op på museet der på... Vi lavede sandslotte. Ja. Yeah. Og vi lavede stenhytter. Eller et eller andet. Og vi satte pile i jorden. Eller i sand. Vi tager kun to tårn. Men jeg skulle også på et tidspunkt, ja. Var det noget med, at det vejede 3 tons sten, men sleden var også noget? Det var 500 kilo. Ja, var det hårdt at hive stenen afsted? Nej. Det kunne man godt gøre, selvom den var så tung. Er det gode? Ja, så det var vart. Altså, det var ikke hårdt, men vi kunne godt. Det var bare ikke få den i gang.
for dem derovre. Hvor lang var det, I gik der, da I gik frem og tilbage til museet? Jamen, det var noget med 8 km. Var det hårdt for benene? Ja, lidt. Du er elektrisk, du er mig stødt, når jeg tænker på det. Du er fantastisk. Festen der, hvordan var den fest? Kun aldrig et tidspunkt, der havde ikke så. Vi dansede og spiste chips, spiste is, spiste aftensmad. Det gjorde før. Og vi tog pænt tøj på, og så dyne. Ja. Den har fødselsdag. Okay. Vi har sådan en rullet hår for mig. Ja, og en eller anden blå kjole. Ja, jeg fik en blomst af hende. Kan lide dig. Vi spiser morgenmad nu, og det smager rigtig godt. Og vi skal ikke være her i længere tid end kun i dag. Ja, det er det sidste måltid på færgen. Ja, det er det sidste hyggelige måltid, vi spiser herinde sammen. Og jeg har sagt 1000 gange, har jeg sagt i sommer, ikke løbe, ikke løbe. Og til næste år, der skriver jeg simpelthen bare på alle brædder. Det er rigtig vigtigt, og gælder også dig. Ja, det gælder alle. Det er søstjernespand. Synes I, det var sjovt med den der måge, Hugo? Ja. Hvad var det, den gjorde?
Den tog en søstjerne. Den største. Den største. Den vil hele tiden stjæle maden, ikke også? Hugo har taget min grabbe, når min søstjerne. Super. Så trækker du lige så forsigtigt op i kroppen. Så kan du se, fordi det er så klar vand det her, om den følger med, eller den gør. Den er faktisk samme farve som dit hår. Den klæder dig. Du har tæt i håret. Den klæder dig. Hvor er Connie henne? Ja, vi har du døbt rundt i spatten siden? Ja. På en reje! Så må du lave reje op. Hvordan var det at holde fødselsdag på lejerskolen? Fint. Jeg gav is til klassen. Hvad var det for en slags is? Vaffel. Vaffelis? Hvad kunne man få på vaffelisen? Flødeskum og flødeboller.